Hej Sara, jeg vil gerne snakke om differentialregning og hvordan det bruges til optimering. Så lad os komme med start. Differentialregning det bruges normalt til at finde ud af ændring i hastighed og hældning i en kurve. For eksempel er det til en tangent og finde ud af, hvad tangenten er, ikke? Til optimering bruger vi differentialregning til at finde ud af minimum og maksimum værdierne, eller ekstremerpunkterne. Og i vores tilfælde er det faktisk mest spændende at finde ud af max. Fordi at, vi laver sådan set, det kan jeg godt fortælle dig, vi laver et hønsehus. Ja, det gør vi sgu. Og det hønsehus bliver en firkant, og vi vil sådan set gerne have, at de høns, de har det størst mulige areal. Men vi giver dem en væg på 35 meter, som de kan bruge som hegn. Så vi kan sige, at omkreds er lige med 35. Tjek. Og omkreds, det er jo så også lige med 2x. 2x plus 2y. Sådan der. Og vi kan også lige skrue areal op. Areal er lige med x gange y. Og nu kender vi jo ikke hverken x eller y. Så vi vil sådan set gerne finde ud af nogle af deres værdier, så vi kan skrive vores arealformel op ordentligt. Jeg tager faktisk lige en firkant, hvor vi kan se omkredsen med, den skal være ret, den her firkant, men det er fint. Så vi siger x er her, x er her, det er faktisk omvendt, det er et y det her, det er min fejl. Y er her, y er her. Og så x her og x her. Tak. Skønt. Nu har vi sådan set den firkant. Den er ikke vigtig lige nu. Men nu vil vi sådan set gerne opskrive vores, vores værdi for x og y. Så vi ved, at omkredsen er 35. Og vi vil sådan set, lad os gøre y afhængig af x. Så lad os sige, at y er lige med, hvad må det være? Det må være 17,5 minus x. 17,5 minus x. Det er ikke x, det er fucking 8-tal. Minus x. Undskyld. Check. Så har vi det. Så laver vi en funktion af det, hvilket vi siger areal, eller a, af x. Så jeg lige så a af x er lige med 17,5. Nej, det er lige med x. Og så i parentes 17,5 minus x. Minus x, og så en slut parentes. Skønt. Så nu har vi den funktion, og den, hvis jeg lige skal tegne den op, så har vi y-aksen her og x-aksen her. Så vil den fra et nulpunkt gå op, stige. Og så efter den har fået et punkt falde. Check. Og den er sådan set en spejlvending af hinanden begge veje. Check. Og nu vil vi sådan set gerne finde toppunktet. Og det kan vi gøre via vores A-mærke af x. Der har vi så ikke opskrevet nu. Men den vil jo så finde ud af, hvis vi ser A-mærke som 0, så vil den finde ud af, hvornår det er, at vores ting vil ikke have nogen hældning, så den vil se direkte lige ud. Det vil den kun gøre ved et toppunkt eller et bundpunkt. Men så vi kun har et toppunkt her, så vil det kun være toppunkten, den siger det ved. Skønt. Den har også, hvis vi faktisk udvider grafen, så vil den have nogle punkter hernede. Men vi sætter bare vores værdimængder til at være over 1. Ja, over 0. Check. Alle reelle tal over 0. Hvilket så går op til der, ikke? Check. Nå, lad mig hellere skrive A-mærke. Så A-mærke af x. Så er det hold der. A-mærke af x er lige med. Det er så lige med 1,17. Hvor er med? Det var ikke så flot. 17,5 minus x. Nej, 2x. Min fejl. Minus 2x. Sådan der. Det kan godt ses. Ja.
Og så som sagt tidligere, så vil vi gerne finde det ved en tangent af 0. Så vi siger a mærke af x er lige med 0. Og så kan vi skrive det op som funktionen, hvilket dobbeltpil. Bam, bam. Bam, bam. Hvilket er ensbetydende med, at det er det dobbeltpilen hedder. Ensbetydende med 17,5 minus x. Nej, minus 2x. 2x er lige med 0. Godt, så ved vi det. Nu vil vi sådan set gerne isolere x fra den her ligning. Og det kan vi gøre med hjælp af WordMath. Det er sådan set det, jeg har gjort. Og så får vi x er lige med 8,75. Godt, så ved vi det. Og nu kan vi sådan set, fordi vi har sat y afhængig af x, så y er lige med 17,5 minus x, så kan vi bare skrive y op igen. Med y er lige med, det må så være, det må være 17,5. 17,5. Minus x, hvilket så er 8,75. Hvilket sjovt nok giver os, hvilket er lige med 8,75. Så det giver os sådan set en ret lige firkant, som er lige på hver side. Skønt. For vi dobbelttjekker, at det stadig går op, så kan vi, siden de begge to er lige med hinanden, så x er lige med 8,75 og y er lige med 8,75, så kan vi bare gange 8,75 med 4. Fordi 1, 2, 3, 4 sider, og det er det samme som omkredsen. Og så har jeg gjort det via WordMath, og det giver 35. Så det passer sådan set meget fint, det vi har gjort indtil videre. Så vil vi sådan set gerne bruge vores funktion en sidste gang til at finde ud af omkredsen, nu hvor vi har fyldt funktionen ud. Så nu kan vi sige, at a af x, er lige med 8,75. Det er meget sjovt, fordi her så skrev vi 17 minus x, og nu ved vi jo, at det giver 8,75. Så vi kan faktisk helt fjerne parentesen. Så vi siger 8,75 gange 8,75, eller vi kan bare sige 8,75 i anden. Så det gør vi bare. Og det giver, det giver 76,56. Og så kan vi udfylde vores x og y'er her, hvilket giver, det gider jeg ikke gøre hele tiden, men det giver 8,75, og så er det samme ovenpå, og ved siden er det 8,75 også y'en, ikke? Okay, jeg håber det giver mening, og jeg håber, at jeg har udfyldt opgaven ordentligt. Okay, tak skal du have for at se med. Hej hej. Hej Sara. Jeg blev lige færdig med videoen, og nu har jeg lige set den igennem. Og jeg indså en fejl, jeg lavede til sidst. Det var, at jeg sagde, at a af x er lige med 8,75 i anden, hvilket så er lige med 76, ikke? Og det er jo kun a af x, når a har den optimale værdi, hvilket allerede er 0,75 eller 8,75. Så det burde i realitet være 8,75 på x's plads. Lad mig lige tage en pil. Ja, det håber jeg, at du kan se. Og det vil så være 8,75 i anden. Siden hvis vi kigger på vores reelle formel, som bruger alle tal, så kan du se, at x, ja, at det er bare det, ikke? Ja, okay. Super. Godt så med. Hej.